Brian! Hvad så, Louis? Hvad siger du? Se det til porno på TV5 med Thomas Helmig. Kom og nyd det med mig. Okay, så. Kom og ned. Du er pæn, Patte. Det er længere nede. Velkommen til Statistisk Pornokanal TV5. I dag med vores reporter, Yang Li. Yang Li, Statistisk Porno-reporter. I dag har jeg vundet Thomas Helmig i en lille gade i Grenaa. Han sidder lige og vigtigt og spiller lidt big på mit toilet her på WC i mit hus. Men om lidt vil jeg gerne vise, hvordan man knæpper ham. Nu er jeg først lige ved at vise en laptop. Først så åbner man min trøje stille og roligt, så man rigtig kan se min pændbryster. Så til bukserne stiger rigtig pænt. Og så er vi fandme klar til at knippe Thomas Helmig. Ja, Yang Li, kom så. Jeg kan lide det jo. Ja, det tænder mig bare så meget sådan noget. Det er bare vildt lækkert. Lad være med at spænde mig med din ekstraordinære pæk. Bare knip mig. Jeg er til svedig. Det er dejligt. Det er det faktisk ikke. Lad mig lige til trøjen af. Ja, det hjælper. Nå, vil du knæppe? Nej, Louis. Tror du ikke, det klarer sig? Vi hygger dig hele tiden. Fuck, jeg elsker hende. Nå, nu vil jeg ud og knippe Peter. Peter. Din far knippede dig. Ja, jeg ved det godt, og det var faktisk ret dejligt. Klammer. Bare fordi jeg godt kan lide at få den livbeholde, bare fordi du hellere vil have min mor. Vil du gå, Patter? Bare fordi jeg knipper hende. Jeg elsker bare at knippe hende. Bare vent til aftensmad, så tager på hendes patter. Bare vent. Altså, mor og far ikke små og lille små slæks der, ikke? Det var jo over i Sandø, ikke? Og der mødte julemanden. Og så fik jeg bare lov til at knippe med ham, mine venner, mand. Det var mega sygt. Jamen, det var sgu da mig, der var julemand i dag. Jeg har slet ikke set dig, Megan. Men der havde nogle dejlige piger på et tidspunkt. Bang, bang, bang. Bang, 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 blah. Bang, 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 blah. Bang, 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 blah. Det er nu noget dejligt pasta, Louis. Det bedste. Tak, Brian. Det er også lavet cheese der. Så det er rigtig godt. Og meget dyrt, faktisk. Louis, vil du ikke bare pusse mine boller? Og ordne min chokoladestang, så den bliver helt ren? Jo, det vil jeg gerne. Er det i orden med dig, Peter? Jamen, så gør vi lige, når vi har spist, Brian. Tak Gud. Ja, mor, tag mig på røven, tag mig på røven. Tag mig på røven, kys mig i øret, mor. Okay, Stewie, det er det, du er. Ja, mor har sådan en dejlig tunge. Nam. Stewie, kan du godt lide det, hva'? Kan du rigtig godt lide din mor? Så tag den her. Ja, mor. Igen. Den her gang i øret, kom så. Ja, blå. Ja. Stop, mand! Jamen, jeg vil bare så gerne have, du gør det på mig. Og tænke lidt på mig, Louis. Kom så, Stewie. Så går vi ind på soveværelset.